Hvor mange vil det være? Nej, jeg gider sgu ikke gilde. Jeg er klar med uden i hvert fald. Regner jeg med. Skal være? Ja, det tror jeg, fordi ellers Kim han hopper lidt fra på den anden. Så er det bare Men så går jeg bare ind. Gider du lige at se om den er justeret ordentligt? Au. Der kigger du på indgangen, ikke? Ja. Går midt på indgangen. Det er godt nok. Gør du det? Ja. Det skal sgu nok gå fint. Den optræder en bred vifte. Stå lige stille. Sådan der. Sådan plukket. Ja, jeg smutter. Skal du være det, eller hvad? Flygtning, det er altid. Ja, jeg kommer gående sådan her. Ja. Så står der mennesker. Det er da noget, der dårligt til. Hallo, starter vi snart? Hvad? Har du kniv med? Nej. Hvad skal hun med den? Er hun opflygten? Ja, hun er flygten. Du vil ind og se, hvor jeg har gemt min henne. Du er ikke jer, vel? Nej, jeg er ikke. Jeg er flygten. Må jeg lige komme og se, så kan du se, hvor den er henne. Nemlig.
Ja, skal vi sgu nok huske. Det skulle i hvert fald være jæger, så ser jeg lige, at man ser, at jeg bliver om igen. Eller flygtning hedder det. Lis, du har noget, der dingler! Du kan prøve at gå ind, så du kan finde kniven. Jeg har gemt min kniv godt, tror jeg. Ja, jeg har gemt min derinde. Ja, det går nok. Vi må se, om Christian han kan finde den. Inde i huset. Med døren. Nede i en spræk. Han kan ikke engang finde den. Han står lige ovenover den. Så er den fandt. Okay. Nå, den er gemt godt. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, de kigger der noget, men det håber jeg ikke. Ja, det gør de. Vi har lavet meget mere seriøse spil, altså der står lusinger ind imellem. Lækker nok. Det bliver sjovt, når Jeg har fået det. det bliver sjovt, når jeg har kamera med. Så upload på YouTube. Så siger det, hvad fanden? Er der lyd på? Ja. Den her er der. Hvad jeg siger, det skal ikke lige gemmes vel. Der er blevet morgenbrug på den. Bare lige sin orientering. Jeg plejer som regel at kunne klare meget. Hvad? De skal jo gøre det, de selv op vil have, jo. Jamen, vi har jo de regler, der hedder ingen knytnævslag og ingen spark. Ikke noget med afsætning og ikke noget bizart. Altså, så havde jeg sagt, jeg kan godt tåle gas med flad hånd. Så har de altså tolket det som lussing i stedet for bare lige, du ved, en daske. Så jeg har eddermame fået nogen til det sang. Det er bare det, når de bliver selv flygtninge, bare give dem igen. Det har de også fået, så jeg lige så sige, de ved godt, hvad det gør ved sig. Ja. Hvor vil I lige starte hen? Vi må starte hele vejen over her. Jeg tror, jeg går derned, som jeg plejer at gøre. Ja, jeg har nemlig... Ja, hej. Nej! Jeg er klar. Ja. Hold! Kom ud af armen. Holder du armen lige? Den havesystem. Der er en flikker. Har du mere på dig? Ja. Kæmpe stor kanon, der kan sprøjte. I like men now. Oh no.
Så bliver stående en gang. Ja. Det var stående. Han tager på mig. Nej, jeg blev fanget. Au. Sådan der. Det er forbudt at slå i løgne. Jeg klamser. Stille og roligt. Ja, det mærker du så ikke. Var det her omkring, eller? Du har ikke fundet den endnu. Er det her omkring? Så stor en dag er det heller ikke. Nej, her er ret koldt. Finder den ikke. Nej, det er også ret koldt. Jeg ved ikke, det er tråd mere. Nu følger jeg bare med. Så går jeg mod Nexø. Og hvis du kan tage en skevær, så får jeg det point. Nej. Nexø, hvis du må ikke skyde, om han er inde på din sikkerhedsafstand. Det er kun alt, der må det. Det er bare noget lort, ja. Nej, du skal ikke gå ind i hus. Hvorfor ikke? Det er herinde, vi skal være. Hvordan? Sikker på det? Nej, heller ikke her. Heller ikke herinde. Kom her. Sikker på det? Ja. Jeg er ramt. Jeg blev ramt i ryggen. Okay. Godt ramt. Vi kan over måske ikke det. Men der var kun en, der ramte den. Har du det her? Og så søger for at købe ham der. Jamen, jeg blev ramt i ryggen, så det... Jamen, vil du overtage den der? Værsgo. Der bruger ikke være nogen kniv på den overhovedet. Nu filmer jeg bare. Nej. Jo! Jeg kan godt lide den der i de der. NATO og civile arbejder sammen for at fange russer. Det er 600.